Det er vildt nok at tænke på, at det allerede er et år siden, at jeg forudsagde Superligaen. Og nu sidder vi her igen. Og ja, forhåbentlig kan jeg klare den bedre end sidste år. Hvis I ikke har set min video, så kan I tjekke den, for jeg kommer til at spoilere nu her. Det var, at jeg fik kun én rigtig position sidste år. Det var, at OB ville slutte på 9. Så jeg håber, jeg klarer lidt bedre i år. Jeg er rimelig sikker på, at det nok skal gå bedre i år. Jeg er gået lidt mere safe, tror jeg. Og jeg har tjekket transferlisten og sådan noget. Og jeg tror, jeg har ret godt styr på det. Jeg ser ikke særlig meget Superliga, mest på grund af, at Hobro ikke er med. Så ja, men jeg tror stadigvæk, vi giver det et forsøg. I hvert fald så vil jeg gerne sige, hvad så sådan, du vil til, om du vil tilbage til endnu video på kanalen. Det var mere, jeg skulle komme ud i dag, men Superliga er startet i dag, så jeg bliver nødt til at lave en prediction på det, fordi at, det er ligesom min sidste chance der, for at lave en Superliga prediction. Så derfor, så synes jeg bare, vi skal komme i gang. Som I kan se her også, så har vi tabellen, og jeg går selvfølgelig til at gå op en efter en fra 12. op til 1. Så vi skal stadig med at se, om jeg tror, du rykker ned. Ja, så lad os bare komme i gang med det. Mine damer og herrer, på 12-pladsen, der tror jeg simpelthen, at vi har Viborg. Ja, Viborg, de er lige rykket op, og først og fremmest tillykke til jer. Det er lang tid siden, jeg var i Superligaen sidst. I har haft en rimelig hård periode i første sæson, men nu er de endelig kommet op. Og jeg kiggede lidt på deres transfervindue, og selvom at de har fået sådan, altså det er sådan, at hvis du mister mange spillere, så skal du også sørge for at få ret mange ind. De har mistet lidt, og de har fået en lille smule ind. Jeg ved ikke, jeg føler ikke, at Viborg det er sådan noget specielt hold. Nå, Viborg fik en førsteplads sidste år. Ret komfortabel fik de det faktisk. Men vi har set mange gange førhen, hvor at man vinder første division, også selvom det er komfortabelt, men alligevel, så har man bare ikke det, der skal til i Superligaen. Og jeg føler, at Viborg det er de hold, der kommer til at rykke direkte ned igen. Det er lang tid, de har været der, så jeg skal være at sige, enten så er det et hold, som der kommer til at lægge bunden fuldstændig flat, eller også er det et hold, som kommer til at overraske Karen ekstremt godt. Så det er sådan en 50-50, jeg skal også være at sige, det er nok den, jeg er mest usikker på af dem alle sammen nærmest. Men jeg føler bare ikke, at Viborg kommer til at klare sig godt. Og nu må vi se om 12 måneder, eller 10-11 måneder, om jeg har ret. Men ja, 12. pladsen går til Viborg. På en næste plads, mine damer her, der har jeg simpelthen valgt at sætte Vejle Boldklub. Ja, sidste år sagde de rykket ned. De rykker ikke ned, der fik jeg en del hate for det. Men vi prøver igen. Hvis ikke de rykker ned nu, så vil jeg gerne lave en undskyldningsvideo til Vejle næsten. Fordi jeg har nu 2 år i streg sat den til at rykke ned. Og hvis de gør det, så ja, det er lidt. Men jeg sad og kiggede på, hvad hedder deres transferoversigt her. Og de har mistet ekstremt mange spillere. Og nogle af de spillere her, ved jeg, er rimelig sådan vigtige for dem. De har ting, jeg spiller som Ramadani, Montiel, Grythusen. Der er en del spillere på det hold her, som jeg tror kommer til de kommer til at mangle. Og så har de fået 3 spillere ind. Så det er ikke fordi, der er det helt store. Og jeg tror ikke Vejle, de kan overleve i år. De havde de overlevede sidste år på grund af, at de havde en rigtig god start. Så faldt de lidt efter, men heldigvis så var den start god nok til at få dem op. Men i år så tror jeg ikke, det bliver nok. Og med det hold, som jeg kommer til at sætte på 10. pladsen, så godt som jeg tror, de kommer til at spille, så føler jeg ikke Vejle, de kan overleve i år. Og jeg tror, det bliver nu en session for Vejle. Det er fedt, de overlevede sidste år, men jeg kan altså ikke se dem overleve i år. Og jeg kan godt forestille mig, at der kommer en del hate på det. Men jeg tror, med den 10. plads, jeg sætter, så tror jeg, det bliver svært for Vejle at overleve. Og det er simpelthen fordi, mine damer og herrer, på 10. pladsen, der har jeg sat Silkeborg. Ja, jeg har simpelthen sagt, at Silkeborg de overlever, hvilket som er noget, som ikke plejer at ske. Sorry Silkeborg fans, men I er sæt med dårlige til at forblive nogle steder. Det er Danmarks største elevatorhold, hvis man kan sige det på den måde. Det er et hold, der går op og ned, op og ned, op og ned hele tiden. De kan bare ikke blive et sted. Men i år, der tror jeg, de overlever. Det er sjældent, at det bliver mere end en sæson i en liga. Men de spillede rigtig, rigtig godt første divisionsfodbold. Og det år, hvor de rykker ned, som var i 1920-sæsonen, i slutningen spillede de rigtig godt, og de kavede det med til første divisionen. Og hvis vi kigger på deres transfervindue, de har mistet et par spillere, men nogle af de spillere her er ikke så ekstremt vigtig. Jeg ved ikke, Magnus Madsson, eller hedder han ikke Magnus Madsson? Okay, de har mistet Madsson, og han kan godt komme til at blive, hvad hedder det, specielt vigtig for dem. Men jeg tror alligevel, de nok skal overleve. Jeg ved ikke hvorfor, men Silkeborg, det er et hold, som har en de spiller sindssygt godt samspil. Og selvom de har mistet nogle vigtige spillere i Madsson, som Superligaen for some reason har kaldt for Magnum Madsson, så tror jeg stadigvæk, at de nok skal overleve. De har også fået nogle spillere ind, som får nogle okay store hold, sådan som Grønkamp og Pollern. Så jeg tror Silkeborg, de nok skal overleve.
Dog skal jeg ikke sige, altså jeg tror ikke det kommer til at blive sådan, altså de overlever ret nemt. Jeg tror godt det kan blive tæt mellem de to Vejle og Viborg for den sags skyld. Men jeg føler bare Silkeborg de overlever, fordi de plejer at spille ret godt faktisk. Og de, jeg synes altid Silkeborg de har spillet interessant fodbold. Jeg har meget respekt for dem. Jeg har set rigtig mange kampe med dem, begrundet af venner der er Silkeborg fans. Så ja. Vi hopper direkte videre til 9. plads, mine damer her, og her har jeg simpelthen valgt at sige Sønderjyske. Ja, Sønderjyske er et hold, som sidste år så meget, de købte en del spillere ind, og de så meget interessant ud. Jeg tror, jeg sagde, at de kom i top 6, og de skuffede mig en lille smule, og jeg har ikke tænkt mig at begå den samme fejl. Jeg kigger på deres transferliste, og der er ikke sket meget. De har mistet nogle spillere for nogen ind. Jeg tror ikke, der kommer til at ske helt stort med dem. Jeg tror ikke, at de kommer til at blive bedre. Jeg tror ikke, de kommer til at blive værre. De har mistet sådan nogle som... jeg ved faktisk ikke, om der er nogen af de spillere, der er vigtige, som de har mistet, som de ser der. Men de har mistet nogle spillere, de har ikke fået så meget ind. Så de har ikke haft så meget gang i transfervinduet. Og alt i alt, så kan jeg ikke se dem få mere end 9. plads. Jeg skal også være at sige, at det er en af dem, jeg er lidt mere usikker på, fordi der er nogle gange nogen, hvor de kommer fra Ungdomsakademiet. Og sidste år, der fokuserede jeg for meget på transfervinduet og deres position. Men jeg er desværre bange for, at jeg må sige, at Sønderjyske får en 9. plads. Jeg tror... det kan godt overraske, men jeg tror det bare ikke. Videre til 8. pladsen. Og sidste år, der gik den korrekt, og i år håber jeg også, at jeg gør det samme. Det bliver Odense Boldklub. Endnu en klub, som ikke har haft helt vildt meget gang. De har faktisk haft, jeg tror næsten det hold, der har haft mindst gang i transfervinduet. De har fået 3 ud. Nogle af dem, som er ret vigtige, sådan en som Lund og Drachmann, er ret sikker på, at de har spillet ret meget førsteholds fodbold. Og så har de fået en ind, som hedder Daniel Obekær, som jeg ikke ved, om er god. Men jeg tror, på den måde, Sønderjyske de spiller, så tror jeg, at det var tæt mellem OB og Sønderjyske sidste år. Jeg tror, det bliver det her i år. Det er sådan, jeg tror faktisk bare, det er byttet rundt for sidste år, det her. OB, kan de klare den bedre sidste år? Jeg ved det ikke. Jeg føler, de får en 8. plads. Og er lidt bedre end Sønderjyske. Så jeg regner med, det der, de slutter. Men nu må vi se. Jeg skal være at sige, de her to placeringer her, det kan... Altså, jeg har ingen... Det er bare et gæt. Fordi det er de to klubber nærmest i Danmark, jeg har mindst viden omkring. Men altså, Odense på 8. Sønderjyske på 9. Jo, det lyder meget fint. Og nu, måske tid til en af de mest kontroversielle. På en 7. plads, og lige præcis ude for mesterskabsspillet, der har jeg simpelthen valgt at sige FC Nordsjælland. Og det ved jeg godt, det er nok rigtig mange, der tænker, Mojo, de sluttede 5. sidste år, hvordan kan du sætte dem på en 7. Jeg kigger på deres transferliste, og de har mistet rigtig mange spillere. Og de har fået en ind. De har fået en ind fra Esbjerg, som jeg ikke tror er sindssyg. De har dog beholdt nogle ret vigtige spillere, som f.eks. Kamaldin, så det ud til, de har beholdt. Så det kommer til at være rigtig, rigtig vigtigt for dem. Så de har... Ja, og det er også Nordsjælland. Jeg kommer sikkert til at fuck op, for de er det danske... Altså, de er seriøst ungdoms... holdet i Danmark. Det er der, hvor der kommer flest talenter fra, stort set. Det er FC Nordsjælland. Og de kommer nok... De finder altid en eller anden frem. Altså, i de seneste år, der er de... Altså, de bedste danske spillere nærmest er udenfor lige nu, de er fra Nordsjælland. Altså, Mikkel Damsgaard, han er jo det mest varme emne inden for dansk fodbold lige nu. Han er jo... Altså, han er verdensberømt lige nu, bare på grund af den ene, man har haft. Og han er fra Nordsjælland. Så det kan være, de kommer med det næste. De plejer altid at sælge en spiller til Ajax eller sådan noget. Og de kan sagtens komme et eller andet nyt. Men de har mistet så mange spillere, så jeg tror bare ikke, at i år kommer til at være deres år. Og jeg tror, de kommer til lige præcis at falde ud for mesterskabsspillet og få en 7. plads. Så det er mit nedrykningsspil. Nordsjælland, Odense, Sønderjyske, Silkeborg, Vejle og Viborg. Jeg synes, det lyder okay. Så indtil mesterskabsspillet, og det første hold, jeg har sat her, det bliver simpelthen Aalborg. Ja, Aalborg kommer lige præcis med i mesterskabsspillet. Jeg tror, det kommer til at blive tæt mellem dem og FC Nordsjælland. Og jeg er desværre bange for, at Aalborg de får en 10. plads i mesterskabsspillet, på grund af, at klubben over dem har bedre kvaliteter. Aalborg, hvis jeg kigger på deres transferliste, de har haft lidt gang i den. De har mistet et par spillere, og de har også fået nogle spillere ind, så det er sådan meget lige. Jeg tror ikke, nogen af dem, de har mistet, de er sådan vanvittigt. Den eneste, jeg kender dem, jeg lige kan se her, det er sådan en, som er værd. Jeg ved ikke, om han er den vigtigste for dem. De har fået et par spillere ind, som måske gør noget for dem. Jeg tror ikke, det store. Deres transfervindue har ikke rigtig været sådan helt vilde, men altså, jeg tror, de kommer til at overgå FC Nordsjælland på den faktor, at FC Nordsjælland mister mange spillere. Derfor så siger jeg, OB vil slutte på en 6. Men igen, jeg kan godt være meget forkert her. Jeg vil ikke være overrasket, hvis Nordsjælland kommer ind i det mesterskabsspil. OB, de slutter uden for det igen. OB er et hold, som jeg altid har tænkt som at være et mesterskabsspilhold, men altid ender med at komme ned og spille. Det er altså en af de klubber, jeg er mest skuffet over. Men i år tror jeg, OB de kan komme i mesterskabsspillet, og jeg har sat dem på en 6. plads. Og så videre til klubben, som på en 5. plads, og det bliver simpelthen Randers FC. Ja, der er nok nogle ting af. Hold op.
Sidste år satte du dem til at slutte på en 9. plads. Sidste år satte du dem til at slutte på en 10. plads, hvor de fik en 6. plads. Og jeg laver ikke den samme fejl igen. Randers FC, jeg skal være lidt sige, jeg er overrasket over deres transfervindue. Jeg synes, det ser godt ud. De har mistet nogle spillere, som ikke er for vigtige. Den eneste, jeg tror, de brugte sidste år, det var sådan en som... Jeg tror måske, de brugte Sambu og Milosnic. Det er de to spillere, de mistede. Men altså, de har fået Simon Tibling ind. Og hvis der er noget, jeg ved, så er det Simon Tibling. Han er ikke dårlig. Han er rigtig, rigtig god spiller. Hvis han kommer til at spille i Randers, som han gjorde i Brøndby, så ved jeg, at han kommer til at blive vigtig for dem. Og det tror jeg også kommer til at bringe Randers op, fordi han er god. Harvey Mistrati. Det bliver altså en farlig midtbane, det der. De har fået Brock Madsen ind. Fuldstændig ligegyldige spillere. Spillerpenge. Mest ligegyldige spiller, der var i Horsens. Altså, han er seriøst røvkedelig at kigge på. Men altså, fair nok. Han er kommet fra Horsens, som lige rykket ned. Han skal jo selvfølgelig være Superliga-spiller, fordi han er... Jeg ved faktisk ikke, hvorfor de har ham. Jeg ved ikke, hvad de skal bruge ham til. Men sorry, Brock Madsen. Jeg siger det bare, hvis Brock Madsen kommer til at være topscorer for dem, så ser jeg rigtig, rigtig dum ud. Men det gør han ikke. Men Randers på en 5. plads. Jeg tror, det er the best of the rest, hvis man kan sige det. Fordi jeg tror, de klubber derovre, de kommer til at være lidt langt fra dem. På en 4. plads, med damer og herrer, der har jeg simpelthen valgt at sige Aarhus GF. Sidste år satte jeg på en 3. plads over Brøndby. Jeg laver ikke den samme fejl igen. Jeg sætter dem på en 4. plads. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg føler lidt Aarhus, de har fået, sat sig godt fast på den 4. plads. Der er ikke nogen, der kommer i nærheden af dem. Jeg siger det bare godt. De har haft meget gang i transfervinduet. De har mistet virkelig, virkelig, virkelig vigtige spillere. I Kasper Højer, Garabara, Kevin Dexbro, Blume. Der er nogle af de spillere der, som der kommer til at være ekstremt vigtige for dem. Eller som har været vigtige for dem, og som de kommer til at miste. Som jeg tror, de kommer til at mangle. Som for eksempel Højer og Dex. Det tror jeg, det er de to mest. Og Garabara også. Altså, de kommer til at savne de spillere 100%. Men de har haft rigtig, rigtig godt gang i transfervinduet. De har købt flere spillere, end de har mistet. Så jeg tror sagtens, at de kan beholde deres 4. plads. Så jeg vil sige, Aarhus er en lille klub, hvis de går en tak ned eller går en tak op. Der er så langt ned til 5. og så langt op til 3. at det ender ikke på noget. Jeg tror stadig, de får et 4. plads Aarhus. Og ja. Videre til 3. pladsen. Og endnu et kontroversielt bud. Der er sikkert nogen, der kommer til at hate på det her. Men jeg satte Brøndby på en 3. plads. Ja. De vandt mesterskabet sidste år, og jeg sætter i slut 4, og i år så der vandt de, og nu sætter dem på den tredje, så hvis de vinder igen, så predicter jeg Brøndby til at vinde igen næste år igen, fordi jeg kan ikke blive ved med at predict Brøndby så langt nede. Men jeg har givet dem en tak op for sidste år, men det er fordi, jeg kigger på de mistede. De har mistet Lindstrøm, som er meget vigtigt for dem. De har mistet Wien, de har mistet Svæbe, de har mistet Anthony Young, og så de mistet Hermansson. Vigtige, vigtige spillere. Jeg ved ikke om de, altså jeg ved Lindstrøm er vigtig. Og han har spillet til Frankfurt, hvilket som også er fortjent. Han har spillet virkelig, virkelig godt. Han var tæt på at være topscorer, men han var vist den lavede flest assist. Så vanvittig spiller. Glæder mig til at se ham i Frankfurt. Og så har de fået nogle spillere ind. Og jeg er ked at sige det, men de spillere de har fået ind, jeg synes ikke det ser skide godt ud. To gode spillere. Hey, kom så. Skipper selvfølgelig. Han var lige rigtig god spiller. Han var altid en Brøndby spiller. Christian Kabis var rigtig god for at bruge. Men jeg tror ikke han kommer til at gøre det store for Brøndby. Martin Gavlby. Jeg ved ikke hvordan han kommer til. Han var der vist forrige, men det kan være han får lån og sådan noget. Nummer 1 ser jeg sikkert. Han er da ikke noget stort. Thomas Mikkelsen målmand. Har man altså, ja, hvis jeg siger det bare godt, hvis Thomas Mikkelsen bliver målmand, så lukker de mange mål ind. Men ja. Ja, jeg tror Brøndby får en 3. plads, fordi de har ikke haft det bedste transfervindue, og når man kigger på Esbjerg og FCK, så ser det ikke så skide godt ud. Og mine damer og herrer, hvem er det så, der vinder Superligaen? Det er MSN'en. FC Midtjylland. Det er nemlig rigtigt, mine damer og herrer. Jeg skal være lidt sige, FC Midtjylland og FCK, de kan have en tæt kamp, fordi de begge to har haft sindssygt meget gang i transfervinduet. Jamen altså, Midtjylland har mistet halvdelens hold, men så er de også købt halvdelens hold ind igen. De har fået sindssygt interessante spillere ind. Henrik Dalsgaard, vanvittige spillere, de har fået ind der. De har fået Ryan George. Han er lortspiller. Sorry. De har fået Juninho ind, som er en anden spiller fra Brasilien, som... når man ser spiller fra Brasilien, de har også fået en, der hedder Matos ind, som også spiller, jeg ved ikke, om han er fra Brasilien, men når der kommer spiller fra Brasilien, skal man altid være hype, fordi de kan altid eller noget. De har fået mange spillere ind, som ser rigtig, rigtig interessant ud. De har så også mistet en del. Som kommer til at blive spændende at se. Der er ikke mange af dem her, som jeg sådan kender, som jeg mistede, så jeg ved ikke om det er fordi de ikke er vigtige. Det er det sikkert. Men jeg kan godt forestille mig, at de kommer til at vinde i år, fordi de spillede rigtig godt sidste år, og med de spillere de har fået ind, så tror jeg at de kan tage den ret sikkert i år. Og FCK på en anden plads. Igen, de har haft rigtig, rigtig meget gang i transfervinduet også. De har mistet nogle spillere, som ikke er så vigtige igen. De mest vigtige spillere de har haft, det er nok sådan en som Kaufmann. Kan det passe? Nikolaj Thomas og Kaufmann, tror jeg, det er det mest vigtige spil, de mistede, og
Kaufmann havde ikke den bedste sæson, smuttede til Hamburg, hvilket som er meget fint. Min far, han er god, stor Hamburg-fan, så jeg håber, han klarer den godt der. Nikolaj Thomsen har de mistet. De mistede Bundu, som heller ikke havde det bedste over FCK. De har ikke rigtig mistet de store spillere, men til gengæld så har de fået nogle rigtig store spillere ind i Garbara, Kevin Dix. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor de købte Garbara nu, hvad jeg sidder og tænker over, fordi de har sgu allerede to målmænd. Jeg ved ikke, hvorfor vi skal bruge... De købte endnu en målmand i en anden United-målmand. De købte en United-Liverpool-målmand. Det er fedt. Det er fedt. Det kan jeg lide. Men de har fået mange interessante spillere ind, som en Varela, hvad hedder det, Kevin Dix, og en, der hedder Kocho Lava. Spændende spillere. Og jeg tror måske, de kan overraske. Ja, jeg ved ikke. FCK og AC Milan, det kan blive tæt, men jeg tror, AC Milan, de har bare lidt mere kvalitet i truppen, end FCK har. Og ja, Brøndby, de kunne godt have klaret den bedre, hvis ikke det begyndte, at de har mistet nogle rimelig vigtige spillere og fået nogle... Jeg føler, det er det ligegyldige spiller, de har fået ind, men hvem ved, nu må vi se. Så det er simpelthen min top 12. Det er dem, jeg tror, der rykker ned, dem, jeg tror, der rykker op, alt det der. Og jeg ved ikke, om jeg er helt ude skide her. Det er sikkert, jeg kan allerede forestille mig, nogen, der skriver i kommentaren, Brøndby kommer til at vinde Superligaen. Randers, de skal i hvert fald rykke ned. Du har bare ikke sat Viborg på 12. pladsen. Jeg kan godt forestille mig, at der kommer til at være nogle kontroverser. Men altså, jeg glæder mig til den her Superliga-sæson. Jeg kommer til at følge med i Superligaen i år, mere end jeg har gjort nogensinde før. Nok ikke, fordi hun bor ikke med. Men jeg kommer i hvert fald til at følge med, fordi det kunne være ret spændende. Og jeg glæder mig utrolig meget til at se klubber som AC Milan spiller mod Viborg, hvis der kommer fans på stadion. Godt forestille, at der kommer en slåskamp mellem de to, fordi at selvom det ikke er lige så stort som FCK og Brøndby, så er Midtjylland og Viborg stadigvæk en kæmpe derby, selvom at Viborg de nok får tæsk 5-0. Men det er nok om det. Og ja, husk nu, det her det er min mening. Det her det er alt sammen noget, som jeg tror, så ikke... please ikke dræbe mig i kommentarfeltet. Jeg ved ikke, om det her det er godt eller ej. Jeg føler, det kan være okay det her. Jeg håber i hvert fald, at jeg får med et hold korrekt på deres plads. Ja, jeg håber, at I kunne lide videoen. Og at de har i nogenlunde synes om mine predictions, at de ikke er for fucked. Så skriv gerne ned i kommentaren, hvem I tror, der vinder Superligaen. Hvem I tror, der rykker ned. Skriv hele tabellen dog. Og så tror jeg ikke, det er smart at sige, at hvis I godt kan lide videoen, smid gerne like. Alle nye skriver, hvis I har kæmpe stor pris, hvis I gør det. Og så ses vi til næste video. Altså, gud. Peace.